Han har redegjort for tusindvis af liter miltbrand, omkring 6.500 kemiske bomber, mindst 80 tons sennepsgas og store mængder af biologiske gift. Og dertil kommer den farlige trussel fra langtrækkende missiler og risikoen for, at han snart vil råde over atomvåben. Det er en meget vigtig opgave, fordi Saddam Hussein har udviklet masseødelæggelsesvåben ved skiftighed og ved diaboliske egenskaber, man slet ikke kunne forestille sig, at nogen kunne finde på at udvikle. Udenrigsministeren har på fortræffelig vis repræsenteret regeringen.